fordi at Karen var i sommer. Jeg synes, at hun har sagt noget om det i hvert fald. Det hele startede med en stor parade, og du blev spillet på livet løs. Helle Petersen, vores chef, holdt en velkomsttale. Og derefter blev du spillet igen. Mille Gravesen fra FDF holdt også en tale, hvor han overbragte en hilsen fra sin organisation. Så blev der spillet på livet løs. Blomsterfamilier, f.eks. Valmuefamilien og Rosefamilien. Og i hver familie var der forskellige kredse, som så havde hver sit blomsternavn. Der skulle også laves sporer og ildsted og affaldshul på lejrpladsen. Det havde vi halvanden dag til, så vi skulle skynde os. På hele lejren var der masser af blomster.
tid til at snakke. Masser af tid. Der var også FDF'ere på lejren. Der mødte jeg blandt andet Torben. Han var meget sød. Hver morgen blev der holdt gudstjeneste. Herren velsigne dig og bevare dig. Det var ikke dig. Det samme præst Herren hver dag. Herren lade sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit åsyn på dig og give dig fred. Gudstjenesten var der om med at klæde hurtigt om, og så skulle vi i interessegrupper. Det var sådan, så vi kunne komme i to grupper, som vi havde valgt forinden. Der var blandt andet keramik og stoftryk, og perlesyning var der også. Jeg kunne godt have tænkt mig at komme i guitargruppen. Men det var sådan, så vi kun kunne komme i to grupper, da der ikke var så meget tid. Håndboldgruppen.
en bondegård, hvor vi sov på høloftet. Der var også en primitiv legeplads, hvor de havde lavet løvehytter. Og de stegte også gris. Teltoprydning. Stumperne var altid væk, når det skulle gøres. Bye-bye.